eller andet der. 10 gratis spil. Åh ja, 6 og 7. Nå, skal jeg så selv trykke? Nej, det skal jeg ikke. Der var noget mere der. Åh ja, det er noget vi kan bruge. 70 kroner. Det var lige det, mange der poppede sådan lidt op besked fra min YouTube i højre side, men vi kan ikke læse det hele. 6 spins tilbage. Åh ja. 97. Det var heldigt, eller har jeg simpelthen gået konkurs? 99, så simpelthen 100 kroner, men det er altså stadig kun 30 klik. Kom så, giv mig nu lige et par 100 der. Nå, det er altså nogle lykkemønter, der falder ned. Det er da den største indtil nu, 110. kr. Næsten 112. Det er simpelthen den største. Stor gevinst. 112 kr. Det er så den største. Er vi simpelthen 167 igen. Men det går altså, desværre går det altså hurtigt nedad. 300 kr, det er kun 100 klik. Så, men det er altså sådan en spilmaskine, der giver sådan lidt gevinst hver en tredje gang. Ja, det er ikke sådan en, man skal klikke 40 gange 50 gange på. Den giver sådan lidt hver en tredje gang, tror jeg. Der er mange linjer i der. Det er også der, hvor der er alle de der bogstaver, som lige giver et par kroner. Så. Ja, ligesom det her. Ja, det mener de bogstaver. Jeg kan lige give en krone, 1, 2, 3, op til 5 kroner. Ja, med 10 øre per linje. Oha, nu er der nu tager jeg altså midten her, det var det jeg tænkte på. 9 valg, okay. Det var så næstbedst. Nu skal vi igen. Ja, der er så op til den her kanin giver op til 5.000 og 1.000. Okay, så der er så den grønne der. Det er grisen der. Ja, simpelthen nu er 2 grise. Den giver 2 gange, jeg ved ikke hvor meget jeg har vundet der. Så. Åh ja, der er en af de gode der. Så den er op på 3 gange. Der var simpelthen 4 gange. Og en mere. Det skal være en gris, ja. 7 gange. Ja, 7 gange hvad? 7 gange, jeg ved ikke hvad jeg vandt. 33. Det var da også fint. Nu er vi simpelthen op på 200 kroner snart. Men jeg skal en stor en på 512. Jeg skal en på 500 kroner eller sådan noget. Helt godnat. Før der er noget ekstra. Ja,
og dejligt. Nu er det simpelthen op på 210 kroner. Og værsgo. Ja, det var da mega fejl. Jeg har lavet 1 krone per linje. Det var ikke, som sagt, jeg har ikke prøvet det her før. Jeg har heller ikke tænkt mig, at jeg skal ikke gøre det. Jeg må ikke sætte, det kan godt være, at jeg sætter 100, hvis jeg tager alt det her. Sætter jeg måske 100 kroner mere af, men så er jeg heller ikke mere slut. Så heller ikke mere den her måned her. Og jeg skal også have verificeret den her konto med noget kørekort. Jeg har også scannet mit pas. Men jeg skal have verificeret kontoen her inden 30 dage. Så lukker den der. Ja, det skal jeg selvfølgelig ikke med min online-lån og mine 6.000 kroners afdrag om måned. Så skal jeg selvfølgelig ikke, min nye hobby skal selvfølgelig ikke være at spille på spilleautomater online. Men man kan jo også gøre det med 200 kroner en gang imellem. Det er altså bare ikke hver gang, man er så heldig som nu. Altså 100 kroner er altså ikke mere end det 30 klik, det kunne jeg jo tabe for lang tid siden. Jamen, jeg plejer at sige noget med, når jeg spiller på slots, så skal jeg have noget med... ja, hvis jeg har 10 millioner eller sådan noget, så spiller jeg med 10.000. Jeg har 1.000 spins. Så man skal have noget, der ligner 1000 gange mere end det, man har for selv. Skulle jeg have for at spille på det her 3 kroner per klik, så skulle jeg have 3.000 kroner for at have min pulje. Eller meget mere. Flere 1000 kroner, 6.000 kroner, det er 2.000 spins, det er ikke særlig meget. Men jeg så på engelsk, hvor sådan en, der spillede sådan nogle slotmaskiner, der hedder Brian Christensen, som jeg også har på min Twitter, hvor de lavede sådan nogle 20 mennesker smider $500 hver. Hvor de gør det på sådan noget cruisebåde, sådan noget, hvor de står og drikker og sådan noget. Det står da meget hyggeligt ud. Så med det, man kan faktisk godt have optaget med en mobiltelefon, så jeg. Hvad er det? Men de der Lucky Coin, de falder så ned tilfældigt, tror jeg. De falder hernede fra, det er sådan wildcards, tror jeg. Ja, det er coins. De falder så ned ovenfra og rammer et eller andet der. Basisspiller gratis, Ying og Yang. Men de der Lucky Coin falder så ned på de der måske. Og det er blandet Wildcard, Ying og Yang og det der. Coin er wild og statter alle symboler undtagen Fortune Cat. Det er den der. Wild Fortune Cat. Ying Yang. Okay, den erstatter alle undtagen 10 andre. Alt det der også er. Ja, det kan man ikke wild. Der er sådan en masse undtagelser her, man skal være der ikke. Ja, du kan se 5-1 til de her, det er altså kun 4,5 kroner. Der er der ikke, men til gengæld, altså man kan få flere gange. Du kan også altså godt få, der er jo 30 linjer. Så man altså godt få mere end 5. Her, de koger kunne godt lide noget. Ja, så kunne man så også få nogle A'er. Skal altså kun have 53 øre. Og det giver så også 50 øre. Plus giver noget andet der.
Ja, 3. Yes. Det ligner noget af de blomster, der er. Men det er det, der er jo 30, kombineret 30 linjer alle, så det kan jo give flere ting på én gang. Lige nu går der ikke sådan særlig godt. Men vi var helt nede på 50 kroner. Så vi skal da lige have en på over 100 igen helst. Fint nok bare med de der lige en små vær, når bare lige den tredje, fjerde gang. Det giver sådan lige holder pengene bare sådan en lille smule op. Så det er sådan en slot, der giver, jeg har jo stadig mistet 50 øre. Så. Men der er sådan nogle slots, hvor man kun spiller på én linje, hvor man skal have 4 bar eller 5-7 eller sådan noget. Der skal man altså nogle gange klikke 100 gange for at vende, eller 200 gange, eller sådan helt vildt. Så det er faktisk udmærket, den her bare lige til at sidde og hyggespille på den her. Fordi den giver altså en lille smule, så... Ja, det er de der klassiske slots med bar eller 7'er. Enten vinder man ingenting, som man normalt ikke gør, eller så vinder man helt vildt. Og så forbinder man helt vildt meget her, der vinder man sådan lidt hele tiden. Ja, 9 kroner. Det er 3, det er 1 spænd. To, tre, ja, det var de 9 kroner. Kom så med den kat der. Ja, der var der et eller andet der. Hvad så? Skal vi tage den til højre nu? 10, det var så den bedste. 10, det er simpelthen det, man har chancen til. 8 er sådan nogle her. 7, okay, så kan jeg se, der skal man have mindre af de der 7. Så hvis jeg får 4 af de her slanger, så 75. Og simpelthen den der, ja, men man skal have vildt mange af dem der. Der var 2, vi op 4 gange. Og 5 gange, 2 tilbage. Der var en simpelthen 10 gange, og så hvis der er en mere, så er det 250. Det var der så ikke. 60 kroner, men det er så nok alle sammen 3 gange. 60 kroner, det var fint. Men jeg skulle gerne være et par hundrede der. Og så slutter det her sådan rimelig hurtigt. Dem skal man altså have nogle gange en gang mellem de der, der giver over 50'er.
Hvad så? 2,5. Og tabt 50 øre, men det er altså meget, mange af de spilmaskiner, de er altså lavet meget fantasifulde lavet. Men det er jo ikke ligesom de der på værtshus, der står, det er noget helt andet noget, det her. Så skal vi da tage og snart under 100. Men da jeg spillede på 30 kroner per klik, jamen der kunne jeg så også lige have væltet ved en fejl, og så lige have vundet flere tusind. Og så er jeg jo slet ikke opdaget, fordi jeg slet ikke vidste, hvad den stod på. Så det kan man også, men det er så heldigt, at man er altså ikke normalt. Men jeg har spillet altså 5-6-7 gange på med 30 kroner. Og det må da give noget. Det er sådan nogle wild nogen. Kom så, skal jeg have nogle penge? Skal jeg sådan en på over 100 igen? Den kunne godt give noget måske. Ja, 7,5. Ja, det er sådan en, der giver sådan lidt hver anden tredje gang. Det er så også godt, for ellers så går det altså bare for hurtigt ned. Det er altså 3 kroner hver gang. Men det er altså på det der Wildcat, man vinder de store penge. Altså, man er heldig at ramme op til 250 gange eller 500 gange. Se, kom så. Kom så med katten der. Skal jeg tre af de der? Ja, hvad kan den give? 5,5. Ja, jeg plager musikken. Det er også bare, jeg har det musik på. Det kan godt være, det er lidt træls at høre på. Men jeg ser nogen på YouTube. De livestreamer, når de spiller spilmaskine. Hvad giver det? Ikke noget. Sidder og spiller på slots, mens de livestreamer, så det kan man også gøre. Men jeg tror ikke med mine online-lån, jeg tror ikke lige, det er det, jeg skulle streame med. Så kommer katten. Næh.
rette spil. Ja, må se hvor meget vi vinder. Den spiller selv. Kom så. Så man prøve for nogle penge der. Og ikke noget. 19 kroner, 20 kroner. Ja, der står også to gratis spil spillet. Står der der. Jamen, jeg tror ikke, jeg skal klikke på noget. Og her, 49. Ja, den viser simpelthen alle de linjer, man vinder noget på. Det var en god en, den der. Den gav en masse forskellige. Der var også en masse wildcards. Åh ja. Ja, skulle der gerne have et godt stykke over 100 kroner, så er der lidt at tage på. Men 112 er den højeste indtil nu. Så tre mere. Fordi der er en masse wildcards der. Ja, så er det de der free spins, der altså også giver, hvis man er lidt heldig. Ja, så meget vinder jeg altså ikke på 10 spins normalt, 100 kroner. Så er det som om, det giver lidt ekstra. Kom så, kan den give noget? 120? Ja, det var 119,90 sidste. Ja, det er simpelthen rekorden der. 127. Det er rekorden. Det var 119,90 sidst. 127. Simpelthen lidt at tære på nu, men det er altså bare ikke nok. Jeg har spillet de der slots, ja, det er altså bare ikke nok. Det er ikke engang 100 spins. Ja, hvis vi kommer op på 400-500 kroner, så er der altså lige pludselig noget at tære på. Det må jeg altså gå den der med 10 free spins. Det er ligesom før hellere jeg vil have den end den med katten der. Det er så ved, hver gang den kommer, så hører vi den der lyd der. Ja, skål i cola. Klokken er 20:09. Og vi har spillet 50 minutter. Men hvis de snyder lidt i det her slot, det kan godt være, at man sådan bare man er enormt heldig første gang man spiller det her. Og så tager man det her, og så tror man, det gik rigtig godt det her, og så sætter man